Dag, mit navn er Jakob Munk. Velkommen til en lille blog om Mads Holger. Ved du, hvem Mads Holger er? Ja, det gør du måske. Jeg kan fortælle, at jeg ved stort set ikke, hvem Mads Holger er. Men hvad kan jeg så sige om ham, når jeg ikke ved, hvem han er? Jo, jeg ved alligevel en lille smule. Jeg har aldrig nogensinde læst en af Mads Holgers bøger. Jeg har hørt, at han har skrevet flere. De er alle sammen blevet rakket ned i aviserne. Jeg har heller aldrig læst Mads Holgers blogs eller indlæg i Berlingske Tidende. Nej, jeg læser normalt aldrig Berlingske Tidende. Jeg synes, det er en forfærdelig avis. Jeg har heller ikke set, at Mads Holger var opstillet for det konservative Folkeparti og ikke blev valgt ind. Det har jeg ikke lagt mærke til. Men jeg skal da indrømme, jeg synes altid, det er godt, hver gang der bliver et medlem mindre i det konservative Folkeparti. Så på den måde er det jo den rigtige vej, tingene bevæger sig. Men jeg kan intet sige personligt om Mads Holger, bortset fra at jeg har læst i aviserne, at han var lidt af en flanør, skal vi kalde det en trussetyv og hurtigsnakker, som kunne ses i de dunkle miljøer rundt omkring på de dyre caféer i København, hvor han skulle tage sig for af de smukke og let tilgængelige damer. Men han blev altså 38 år, og så blev han så reflekterende om sin egen tilværelse, så han begyndte at læse teologi. Og det er jo problemet med Mads Holger. Han begyndte at læse teologi. Det gjorde han i København, og der underviser de i luthersk teologi. Og hvad er egentlig hovedpointen i luthersk teologi? Jo, det er, at livet er ondt, og mennesket har ikke en fri vilje. Jamen, hvad i alverden skal du så forsøge at forandre tingene for? Hvis du har en depression, dit liv er vanskeligt, og du tror på, at livet er ondt, og du har ikke nogen fri vilje, så kan du jo ikke gøre noget. Så er din vilje trælbunden, som Martin Luther sagde. Den pave, i gåseøjne, protestantiske pave, som er guddommeliggjort på de lutherske teologiske fakulteter i København. Så sorry, Mads Holger. Du er nok blevet lidt dummere af at læse teologi. Du bliver så BA, det er vist ikke en fuld teologisk uddannelse, men du har da sikkert lært grundtankerne, og de er helt igennem skadelige. Så derfor er der faktisk en direkte linje fra det at studere Luthers teologi til at tro på Luthers teologi, og derfra til at tage sit eget liv. Det er en naturlig konsekvens. Men nu siger jeg selvfølgelig ikke, at det var den eneste årsag til, at du tog dit liv. Jeg går også ud fra, at når dit liv stort set har været uden reelt indhold, du har rendt rundt som trussetyv i de københavnske miljøer og forsøgt at gå og der populære det konservative Folkeparti. Ja, du blev heller ikke valgt ind. Ja, så har man ikke noget særligt indhold i tilværelsen, og så er det jo egentlig kun et spørgsmål om, hvordan det skal gå galt. Måske har der været klogere for dig at tage en enkelt billet til Kina, en enkelt billet til Sydamerika, til Afrika, Asien, Indien eller et eller andet land, hvor at man har en anden spiritualitet og religion, end man har i Danmark. Et land, hvor man ved, at mennesket er værdifuldt, og det er ikke ligegyldigt, om man tager sit liv. For lutheranerne er helt naturligt at tage sit liv, for livet er jo ikke andet end en ting. For en lutheraner er livet jo en, her har du set hovedtelefoner, hvis jeg synes, de ikke virker, kan jeg bare smide dem ud. Det er jo bare en ting, det er jo bare en vare. For en lutheraner, der ikke tror på, at mennesket har en sjæl, der ikke tror på, at mennesket har en fri vilje, der tror på, at alting er ondt, der er livet jo ikke, end ikke så meget værd, som de her hovedtelefoner, for de her hovedtelefoner er jo ikke onde eller gode, men for en lutheraner er mennesket ondt. Så derfor er et dødt menneske altid bedre end et levende menneske, set i et luthersk perspektiv, så det du gjorde var det rigtige.
luthersk set altså. Men du kunne også være rejst et andet sted, et andet verdensdel, hvor udfordringerne ville have været lidt anderledes, og du ikke helt kunne leve på din københavnske luthersk konservative livsstil. Hvad er egentlig formålet med, at du stillede op til det, for det konservative Folkeparti? Var det fordi, du synes, deres politik er så god? Det der med, at vi skal have oprustning. Inde i København er der møgbeskidt over det hele. Togene går ikke, for de er nedslidte. De kommer ikke til tiden. Det virker ikke. Der mangler politi til at løse simpelthen de mest elementære opgaver, min nabo fik for at få uger siden stjålet ind til flere computere og iPhones. Tror du, politiet ville komme og hjælpe hende? Nej, nej, nej. Hun fik at vide, hun kunne bare udfylde en blanket på internettet, og så sende en kopi af den til forsikringsselskabet, så den sag ud af verden, så ville forsikringsselskabet forhåbentlig betale for den. Jamen, så fandt naboen ud af, hvor af hendes computer og iPhones var henne. Det kunne hun se, hun havde sådan en ordning der, hvor de sender GPS-signaler, så hun kunne faktisk finde ud af det ved hjælp af en anden computer. Så hun gav politiet den præcise adresse for, hvor de stjålne ting lå. Det var et sted over i Holstebro, og her bor vi i København. Tror du, politiet gjorde noget? Det gjorde de ikke, nej. De havde ikke ressourcer til det. Så derfor mener de konservative, at med alle de problemer, vi har, for få skolelærer, for få ansatte på plejehjem, for dårlige ældreforsorg, møgbeskidt i vores byer, ikke mindst i København, offentlig transport, der ikke fungerer, og mange, mange andre problemer, som kun kan løses ved investering. Så det, vi har brug for, det er at købe for 30 milliarder kroner amerikanske jagerfly, som skal bruges til at bombe og ødelægge lande nede i Mellemøsten. Og selvfølgelig til at true russerne, så vi også mere eller mindre kan komme i krig med dem. Det er lige det, der er brug for. Det var det parti, du meldte dig ind i, Mads Holger. Hvad var formålet med det? Jeg har meget svært ved at se logikken i dine handlinger. Dit selvmord er jo et konsekvens af din lutherske vantro, som du selv har bedt om at få, fordi du har jo tilmeldt dig og aktivt studeret luthersk teologi, så må du forvente at få som fortjent. Du bliver kaldt provokatør. Jeg må indrømme, jeg har aldrig nogensinde i mit 67-årige liv hørt om en provokatør, der publicerer sine provokationer i Berlingske Tidende i Danmark. Er du ikke klar over, at det er en konservativ avis? Konservativ, det er altså ikke det samme som provokatør. Så du har været god til at markedsføre dig selv. Det er der åbenbart nogen, der har troet på. Her står der, elsket og hadet, Mads Holger har revset for sidste gang. Hold da op, Mads Holger, du har rigtig givet dine modstandere tørt på. Nu kan jeg sige, at jeg aldrig har læst en af dine artikler, som jeg ved ikke, hvem det er, du har været uenig med og givet tørt på, men det er da også fint nok. Men er du klar over selvmord? Selvmord, det er en synd. For kristne mennesker er det en synd at slå ihjel, også at slå sig selv ihjel. Du har en familie, du havde en kæreste, du havde ikke nogen børn, du havde forældre. Jamen, det vil sige, at du har sociale relationer. Og du er åbenbart også fans eller læsere i din medievirksomhed. Okay? Du rammer altså nogle mennesker ved at slå dig selv ihjel. Og du er et rigtig, rigtig dårligt eksempel. For den måde, man er et godt eksempel for andre, det er vi jo ved at handle. Det nytter ikke bare at sige, at jeg var deprimeret. Det er sådan en fælles betegnelse, som alle mulige mennesker bruger, når de har problemer. Jeg har selv en søster, der tog sit liv på et tidspunkt. Vi fik også at vide bagefter, at hun havde været deprimeret. Det siger man altid, når folk tager deres liv. De har været deprimeret. Ja, det giver jo ligesom sig selv. Man skal jo komme med en eller anden forklaring. Men når du er deprimeret, så gælder det om at handle, om at bryde ud, ikke om at bryde sammen. Og bryde ud, det kan være meget svært at gøre i Danmark, med heldigvis er verden kæmpestor. Og Danmark, det er under 1% af jordens overflade.
så det skulle nok være muligt at finde andre steder, hvor livsforholdene er lidt mere gunstige, hvor udfordringerne er lidt mere konkrete, og hvor de værdier, som du muligvis troede på, du skulle jo være konservativ, og de konservative værdier, det er jo familie, det er jo trofasthed, stabilitet, kongehus. Jamen det kan du finde i mange lande. Så hvorfor udvandrede du ikke i stedet for, Mads Holger? Du gjorde noget rigtig, rigtig dumt, noget det bliver jeg nødt til at sige dig. Og også noget, der er forkert, moralsk forkert at gøre. For det er moralsk forkert at tage sit eget liv. Så derfor kan jeg kun sige, selvom jeg slet ikke kender dig, aldrig har læst en eneste artikel eller en eneste af dine bøger. Det du gjorde var forkert. Du var et dårligt eksempel. Og jeg vil håbe, jeg kan ikke sige, at jeg tror det, men jeg ville håbe, at andre bliver skræmt af dit dårlige eksempel. Tak fordi du lyttede.